Yes. Man har jo et lille hoved, kan du godt se. Det kan godt blive træt, hvis mange råber. Hvad vil I? Ja, vel. Hvad vil I? Du er en rød. Godt gør der ingenting, så vidt jeg ved. Sidde hele vinteren og murer dig over de bønne, jeg lader. Det er fint. Hvorfor er det så sjovt i den der? Nej. Det er kun, når hun får mad. Det er godt. Vil du kigge hende op? Prøver vi. Thank you.